Jeg stopper bilen, når jeg brækker din næse, jeg lover dig. Som om dit udstyr er så meget bedre end mit, og jeg skal ikke ud! Det var en fejl. Jeg skulle ikke have gjort den her. Hvad nu, hvis jeg laver spaghetti-kødsovs? Min mor er psykolog og er til rådighed, hvis den lige er.